Kære negative tanker. Jeg var inde og se den nye Joker-film, og jeg kan ikke sige nok om, hvor meget den film rørte mig. Når jeg står op i dag, får du ikke det bedre af mig. Jeg har drømme og mål, der skal i mål. Og i mål, det kommer de. Min familie og venner skal smittes med positiv energi og gode nyheder. Det er dog her, presset kan blive for meget. De mål, jeg har sat mig. Er det virkelig det, jeg vil? Lad os sige, det nu er. Kan jeg så overhovedet finde ud af at være god nok? Ja. Samtidig driver det en til vanvid, at man ikke bare kan vågne op. Vær glad og få nået det, der skal nås. Hvorfor kan de negative tanker ikke bare forsvinde? Det tager sin tørn. Værst af alt, andre mærker det. Jeg kan ikke sige for lidt om den byrde, jeg bærer med ting, jeg har sagt og gjort, som bare skulle have været holdt for mig selv. Hvorfor skal ens egen frustrationer gå ud over nogen så herlig som din familie og venner? Dem, der står bag dig tykt og tyndt. Hvis man ikke hører fra mig, er det fordi, jeg beskytter dig fra mig selv. Selvom det er hårdt at skulle slippe af med de tanker, ens frustrationer kan bringe med sig. Naboen, der klager bag din ryg, uden at henvende sig til dig først. Chefen, der ikke forstår, at angst ikke bare er noget, der går over. Folk, der altid vil have ret. Jeg kunne fortsætte. Tja, alt er jo et våben, hvis man ikke får den rette hjælp i tide. Den hjælp fik jeg heldigvis, for hvor har jeg dog mange gange bare selv og tænkt. Vil det ikke bare være nemmere, hvis den person, der bliver ved med at træde på mig, ikke var her? Ja, jeg er syg i hovedet. Jeg ved det. Men jeg er ikke et ondt menneske. Som min kæreste plejer at sige, jeg er et godt menneske, som har oplevet alt for mange dårlige ting. Hvordan kan jeg bevæge mig ned ad den forkerte retning med sådan en støtte? Den drøm, jeg vågner op med hver morgen om at få folk til at le, den skal realiseres for min kærestes, familie og venners skyld. Tænk, hvor knuste de vil være, hvis jeg gav op. Det er derfor, jeg er her endnu. Jeg overvandt min depression og min vredesudbrud. Hvis der er noget, jeg kan, så er det at overvinde min angst. Selvom den bliver overvundet, så vil jeg stadig ikke være ked af det over, at jeg har haft den. Jeg vil bruge det, jeg har lært på at takle den og give det videre til mine fremtidige børn. Det smil, jeg kan bringe dem, vil være Gud værd for evigt. Lige pt. Mens jeg har det, er jeg endelig ked af det, at jeg holder mig fra at give jer et smil noget oftere. Tro mig, det smil, jeg giver jer, er det, der holder mig kørende. Det er min medicin, for angst ødelægger dig ikke kun psykisk, men fysisk. Dit hjerte føles, som om det brænder. Din arm spænder. Du kan ikke trække vejret. Verden går stille. En negativ tanke om, at nu kan du endelig få fred for snedet sig ind, men bliver heldigvis overmandet af alt det positive, man virkelig skal værdsætte i livet. Min mor lærte mig en vigtig ting i livet. Vi fejler alle sammen. Op på hesten igen og gør dit bedste. Så længe man gør sit bedste, kan ingen forlange mere af dig. Den klogeste mand i verden vil samtidig også være den, der har fejlet mest. For man lærer kun ved at fejle. Dog er der stadig folk derude, som ikke ser verden fra dette perspektiv. Gør ligesom mig og have et mål om at hjælpe andre før en selv. Ser man en, som har det mentalt svært, så vær der for dem. Vi siger og gør dumme ting, men tro mig, det er ikke vores hensigt. Vi prøver virkelig at være normale mennesker, og når det fejler, har vi bare brug for folk, der forstår os. Forhåbentlig har denne video været en start for at skabe en forståelse for den verden, jeg er en del af.